Run it. I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground and it go off. Yeah, hit the ground and it go off. Yeah, I can't take. Så er vi ankommet til lufthavn. Nikolaj er lige hen og hente vognen til al vores bagage. Det er mega varmt, og vi sidder ikke beskrive, hvor meget vi glæder os til at bare skal have flere lag med tøj på og kunne have lange bukser på, uden det er for varmt og sådan noget. Det bliver dejligt, men nu skal vi lige have overstået den her lange, lange tur. Ja, så det er super. Så er vi landet i London, og vi har lidt problemer lige nu med at finde frem og tilbage. Men Anne, hun tog lige styringen der, fordi hun er Mr. Metro. Så vi tager hen til vores hotel nu, og når vi så har været derhen, så får vi smidt bagagen, og så skal vi ud og shoppe lidt, indtil de andre kommer. Så er vi officielt landet i London Town, og vi har taget underground, og vi har taget noget expressway og bla bla bla, og nu er vi kommet over til vores hotel. Klokken er kun 10, og vi må først tjekke ind klokken 15, så det går lige en 5 timer, så det er lækkert. Og så var vi lige over og banke på hotel og sige, hey, kan vi ikke bare få lidt early check-in eller noget? Det kunne vi ikke, han sagde faktisk bare, nej, spurgte jeg, om det var muligt at komme lidt tidligere, sagde han. Så nu vil vi ud og finde noget mad. Og vi er trætte, vi har jo været ude at rejse i mange timer, så vi har ikke rigtig sovet og sådan noget, så det er super. Så nu skal vi lige bruge nogle timer her. Vi starter med at finde noget mad, inden vi så skal lave et eller andet. Vi skal bare finde ud af, at vi kan shoppe lidt. Vi kan lægge en plan for, hvad vi skal lave de næste dage. Jeg er faktisk ikke så træt som Anne, hun er. Jeg er heller ikke så træt, men er bare sådan... Og jeg glemte at sige, hej alle sammen, velkommen til den her video. Vi er taget til London. Hvis I ikke allerede har gjort det, så skynd jer lige hernede og tryk like og subscribe på den video. Det vil vi være rigtig glade for. Og skriv lige i kommentaren, hvis du har været i London før. Det vil vi rigtig gerne vide. Anne har ikke været, jeg har været. Så vil jeg så ind i kender telefonbokserne og taget et lækkert billede. Og så er der bare pis overalt derinde, og det stinker ind. Det er fandme ikke lækkert. Det er offentlige toiletter nu, fordi folk bruger dem ikke mere. The next day. God morgen fra London. Det er første dag i London, udover i går aftes. Og vi har spist morgenmad. Det blev 1200 danske kroner. Mathias er ikke tilfreds. Og Nikolaj, han har fået pisseondt i hans fod. En gang han var i Hamburg, eller var det Budapest, for noget tid siden, der gik det så meget, han fik et træthedsbrud i sin fod. Og vi tror, det er det, der er sket igen, fordi han kan næsten ikke støtte på det. Så nu er han lige nede og hente en cykel. Så skal vi have den cykel, der står lige der, og så skal vi finde to mere, så skal vi simpelthen cykle London rundt i dag. Det bliver bare mega fedt, og glæder jeg ikke helt vildt. Woo! Oh shit, Anne. Du elsker at være på kamera. Ja. Ej, der kommer ingen lille spuldok. Så er det grønt. Så, hvordan har din fod det? Det er godt. Som Anne hun sagde, så er det officielle dag 1 i London. Det var også lidt dag 1 i går, men den første dag, hvor vi skulle ud og lave noget som sådan i London med Anna og Mathias. Anna hun sagde, at vi skulle ud og køre på cykel. Det gør vi ikke alligevel, fordi det var faktisk totalt bøvlet med det der med at skulle få frem og tilbage. Så jeg humper lidt. Så tager vi det, som det kommer, så må vi holde nogle pause på vejen. Det er fucking typisk, jeg har fået det her med min fod. Altså, så har man lige været ude at rejse i 2 måneder og uden problemer. Og så kommer vi til London og skal bare gå en fucking masse. Og så står den helt af. Ligesom da jeg var i Budapest, hvor min fod også bare stod helt af, jeg fik så træthedsbrud. Så lad os håbe på, det ikke er det, og det bare går over stille og roligt. Men jeg håber godt nok, jeg går nok mega nas, men fuck det, jeg må bide det i mig, fordi vi skal se hele London. London Town. London Town. Vi er taget hen til Buckingham Palace nu, og det er faktisk fuldstændig proppet med mennesker. Det er jo her, hvor kongen han bor nu, efter dronningen hun er død. Det er hans Londons residens. Det er her, han ligesom bor, når han er i London. Men jeg tror, han er det største indtil. Jeg ved det fandme ikke, mand. Men i hvert fald, nu skal vi se det, og der er proppet med mennesker. Og klokken er altså 11 på en fredag. Oh, that is adorable.
Så går vi forbi en masse store træer. Så siger Anne, åh, hvor store de er. Altså, siger jeg, de er kæmpe. Så siger hun, ja, prøv at de er flere tusind år gamle. Og så kigger Anna, altså min lille søster og jeg bare på hinanden, og siger Anna, vi er i år 2000. De kan ikke være flere tusind år gamle. Så siger hun, jo, de er jo måske fra 1800-tallet. Sådan, ja, det er måske 200 år siden for helvede, din idiot. Den hele verden er lige åbnet sig for andet der. Nej, jeg vidste jo godt, at det... Nej, du gjorde ikke! Jo, men jeg havde da bare, altså, det tænkte jeg jo ikke over. Altså, det lyder da bare 18, 19, 2000. Quick math! Tænkte jeg jo bare, at det var 1000, altså. Det er Churchill. Hvis I ved, hvem han er, så skriv lige ned i kommentarer. Jeg vidste ikke. Jeg har jo sikkert lært det i skolen, men det er ikke lige sådan noget, der hænger ved. Fuck, ved ikke det. Vi er nu på vej til Oxford Street, fordi at vi skal skulle shoppe. Ikke, Anna? Skal I bare bruge mange penge, hva'? Nej. Skal du? Nej. Skal du? Ja. Hvor mange penge er det, du har med? 32.000. The next train will be a Victoria Line service called. Use the phone right for the platform. Så Anna, nu er vi på shoppinggaden. Så skal du bruge Sky. Så de har. Godmorgen, det er dag 2 i London, og som altid så gik vores kamera ud, fordi mig og Nicolaj er fucking dårlige til at huske at lade det. Så det her, det bliver simpelthen første dag, vi rigtig filmer fra London. Og nu skal vi over have noget at spise, efter det skal vi i Madame Tussauds og se en masse kendte mennesker i voks. De har faktisk ringet og spurgt mig, om jeg vil hente voks gå derover, så jeg tror snart, jeg skal finde ud af det. Jeg tænker lige, at jeg vil give en lille storytime, fordi at det er faktisk rigtig ærgerligt, at det ikke blev filmet i går. Nok ikke, fordi vi havde husket at filme i momentet. Men i går, der var mig og Anna ude at shoppe hele dagen. Vi fik brugt en masse penge. Det var skide lækkert. Imens var drengene på spilcafé. Og så mødes vi alle sammen på Nandos kl. 18, og så får vi noget lækkert at spise. Så sidder vi på Nandos, og vi tænker, hvad skal vi lave nu? Og så beslutter vi os for at tage biografen og se Smile. Den var mega uhyggelig. Virkelig uhyggelig, ikke? So must we have our own mental health in check? If it's in the unit. Men så kommer vi hjem, og vi beslutter os for at tage en taxa, fordi at vi overgår simpelthen ikke skal gå i underground. Nu så det alle vores kort af en eller anden årsag ikke virker hårdt evne. Ja, mit er blevet spærret, Nikolajs alle tre kort virker ikke, og sådan, det er fucking underligt. Så bliver vi sat af lige her i en taxa, og vi går ud af taxaen, taxaen kører, så siger Nikolaj lige pludselig, hvor er min telefon? Min telefon? Min telefon er i taxaen! Og så står mig, Mathias, Nikolaj og Anna og kigger sådan lidt på hinanden, altså mener han det, eller hvad fuck, og den der taxa, den er bare kørt. Og så går det op for os, den er ikke helt kørt alligevel, men den er langt nede. Så mig og Mathias begynder bare at løbe. Og vi løber, og så kører den bare rundt om hjørnet, og så sprinter Mathias bare. Og så holder den i lyskryds, og han når lige at banke på, mens den kører. Så han fik fat i Nikolajs telefon. Yay! Yeah! Ja. Det er sådan noget, Anna ellers vil gøre. Du er ikke i position til at kunne sige sådan noget, da han siger altid, du er fucking den, der glemmer det, altså. Ja, vi fandt den. Og nu skal vi over her, når det ligger om morgenen, for vi har faktisk en lille smule travlt. Om halvanden time skal vi være ved Madame Tussauds. Green British breakfast. Vi er mad og glæde. Vi er mad og glæde. Vi er glade og mætte. Nu skal vi med metroen, og så skal vi til Madame Tussauds. Det er fordi Nikolajs kort virker ikke, så vi skal lige se om det fungerer. Nu prøver jeg først sandheden sige. Nå, den første. Okay, så er det den. Nej, det bliver ikke. Vi får en donut, inden vi skal ind til det med den suppe. Vi skal godt, at donut det er for tyrsigt. Ja. Med den suppe er lige der. Bedre end brownuts. Er det bedre end brownuts? Dejen. Vi venter på, at vi skal ind til Madame Tussauds. Der skal vi være om halv time. Og prøv at se den her restaurant. Mig og Nikolaj siger, at det ligner sådan rigtig gammel engelsk. Mathias siger, ej, det... Det er Belarus, det her. Det er Belarus. Det er Østerbøden. Det ligner sådan noget rigtig gammel engelsk. Jeg lader ikke styr på sin historie. Det var simpelthen... Det kan der er ikke helt så forståeligt som Mathias. Jeg føler det ikke. Er I klar til at komme ind og se nogle kendte mennesker?
Det er min kæreste. Fuck, den er stor. Det handler alt sammen om teknik og balance. Ej, hold nu din kæft. Lige nu er vi på vej ned i Chamber of Horrors. Jeg elsker jo true crime, så det er ret sygt. Det var sgu fedt, det var fucking fedt. Ja, det var mega fedt. Det var godt. Yay! I like. Vi er kommet på græsk restaurant. Vi har gået lidt rundt, og vi har mega ondt i fødderne, og vi er sultne, så nu har vi bestilt noget mad. Lige når Mallorca lidt om, baby. Er I sultne? Nej. Hvad har I bestilt? Dyre. Teenageren er absolut en telefon. Nicolai er skide. Det var i 1949, eller? Vi har lige slappet lidt af, og mig og Anna har været i bad, og nu skal vi ud og have noget at spise. Mig og Nikolaj, vi er trætte, Anna og Mathias ikke. Jeg ved jo godt, det er fordi Nikolaj er gammel, men hvorfor jeg er træt, ved jeg ikke helt. Godmorgen, det er sidste dag i London, og det vil også sige, at vi skal tage hjem. Som I kan se her, så er det ved at være helt tomt, og det er fordi, at de andre, de har faktisk allerede båret deres ting ned i lobbyen. Jeg skulle lige skide. Så vi er faktisk klar til at smutte herfra. Vi tager faktisk bare vores ting, og smider dem ned i lobbyen, og så skal vi ud og se London i dag. Anna, hun vil gerne shoppe en del mere, fordi hun vil gerne bruge nogle flere penge, så det skal hun lov til. Så planen er, at vi tager over for noget spis, så tager vi en tur i Hyde Park, og så skal vi ind og shoppe, indtil vi er tilbage, kommer tilbage hertil, henter vores ting, og så skal i lufthavn. Så det bliver en skide god dag. Det bliver ikke en så lang dag i London, men det bliver en god dag i London. Så følg med derude. Vi har spist morgenmad, og vi er lige ude og gå en tur i Hyde Park. Det var sidste dag. Vi kom ud og spise i går, men vi kom simpelthen så hurtigt hjem, fordi vi var så trætte. Så nu er vi ude og gå en tur, og så skal mig og Anna ind og bruge nogle flere penge. De skal ind og købe skidepiller til Nikolaj, fordi Nikolaj han har ikke skidt i over en uge, så han er helt forstoppet. Fedt nok. Det var svært. Men ja. Jeg skidt en lille smule. Jeg havde sådan små nogle her, men ikke i forhold til. Jeg går og spiser sådan her burrito. Så plejer jeg altså at skulle skide en 2-3 gange i hvert fald. Det er super. Men nu er vi lige ude og går en tur, så skal vi ind til byen. Og vi glæder os. Her er mega flot. Alle farverne. Det er flot her. Vi har lige haft en lang snak om, at svaner er mega aggressive, og de er mega stærke, og man ikke skal fuck med dem, fordi de kan sagtens sprænge arm. Der er den! Ej, en mere. Der er 2, 3, 4. Ej, der er sindssygt. Ej, der er mange. De er sindssyge til gengæld. Hej, du er ude og fange æren. Hvad vil du gøre, hvis du fanger æren? Dem vil jeg dræbe den. Ja, ja, ingen tid. Var den ikke klædt på? Jeg tror nogle gange, de er lidt træt af mig, fordi jeg stopper altid op, fordi jeg skal snakke med alle hunde, der kommer. Men der er bare så mange, og de er bare så søde. Åh, ja, jeg vil have en hund. Skriv en kommentar, hvis jeg synes, Nikolaj skal give mig en hund i fødselsdagsgave. Har du den i maven? Helt i maven. Jeg er gravid nærmest, fordi jeg har så meget ind i maven. Jeg har heller ikke lavet pølser i 5 dage. Hvad har du købt? Jeg har købt en setting spray og sådan en cream bronze fra Charlotte Tilbury. Ja. Jeg har købt en contour, en blouser og en blender og en eyeliner lasher. Og jeg elsker at shoppe makeup. Jeg har købt en trøje. Den er mega pæn. Og så har jeg købt en foundation og en setting spray. Anna, hun plejer ikke lige Subway, så nu er det sandhunds time. Hvor den er? Den er lidt af. Ej, idiot. Ej, jeg elsker Subway. Det er så lækkert. Vi har alle vores pakkenelliker med, fordi at nu skal vi hjem.
Hvad? Paganelli gør det her bare lige hurtigt. Er du ikke? Paganelli. Det siger min mor altid. Min mor er også gammel. Gammel Laus. Næsten lige så gammel som dig. Ja, vi har fucking mange ting. Og vi glæder os virkelig til at komme hjem. Men vi har lige, vi lander i København, så vi har lige en 4 timers køretur også. Så det er super. Ej, vi har så meget lort, og det er så tungt. Og det er varmt. Har du det ikke varmt? Jo, ikke? Jo, ikke? Hvornår fuck kommer der sådan en vogn? Jeg dør. We made it. Drengene er ved at fikse backdrop. Vi står her med alle tingene, der lige er blevet pakket ordentligt ned. Og så er vi ellers bare klar til at komme ind. Vi har købt Dr. Pepper, og det er min yndlingssolvand. Ja, Nicolaj har købt oliven til sig selv, og jeg elsker oliven, så har han bare købt oliven til sig selv, men han har ikke købt noget til mig. Mig og Mathias har været i fight med nogle gamle mennesker. Fordi de stod sådan, de stod, hvor man ikke kunne gå ud. De stod virkelig i vejen, og så siger Mathias, wow, de står der godt der sådan til os. Hvis han ikke, de var danskere, men han sagde jo heller ikke noget. Altså, de stod i vejen. Så kigger ham der manden bare på Mathias og siger, bonny røv. Og hende der dame, så siger jeg, ej, vil du da godt lade være, eller sådan et eller andet. Og så hende der dame, hvor er I uforskammet, og vi sådan, det er jer, der står og fylder det hele. Han har ikke engang sagt noget, der ikke, altså, der er uorden. Prøv at lugte til det, Mathias. Nej. Jo, prøv nu lige at lugte. Ja, lugte. Du skal godt lugte. Mathias, inden han spiser noget smelt, så lugter han altid til mad. Så det har grinet mig meget af mig, Nicolaj. Mathias skal lige smage sådan en her. Du er ved at lille barn. Okay, det kan jeg da godt forstå, det smager godt nok dårligt. Nej, jeg troede, du skulle til at sige, at det smager godt. Læber brænder. Brænder de? Hvis I også kan lide salt and vinegar, så skriv lige ned i kommentaren. Jeg elsker det. Hej alle sammen. Nu er vi simpelthen kommet hjem fra London, fra Bali og fra Thailand. Vi har faktisk været hjemme i Danmark i en uges tid nu, cirka 6 dage, tror jeg. Det er sgu egentlig meget rart at være lidt hjemme. Der er godt nok koldt, og vi har ikke lavet sådan sindssygt meget endnu, men vi har bare ligesom kommet hjem og fandt lidt til ro igen. Det har været dejligt. Det har været dejligt. Og nu skal vi faktisk i gang med et sindssygt spændende og nyt kapitel, som vi også glæder os til at tage jer med til. Det er noget, der kommer til at betyde rigtig meget for os to og kommer til at gøre en masse godt for os. Så det glæder vi os sindssygt meget til. Så vil vi egentlig bare gerne sige tak, fordi I så med i den her London vlog, og tak fordi I har set med i alle vores rejsevideoer i den her omgang. Vi kommer helt sikkert ud og rejse igen. Men ja, tak fordi I har set med i den her London-vlog. Nu skal jeg faktisk tage til Mors. Nikolaj skal ud og se på nogle mega spændende, som jeg nok skal fortælle jer mere om. Så tak fordi I så med. Vi ses. Husk at like og subscribe. Ha' det godt. Yeah.